Test 3. Dæksel. Vi viser dig nu, hvordan du fjerner og påsætter dækslet på Zaptec Pro med Smart Key. Fastgør Smart Key til toppen af dækslet. Træk Smart Key imod dig, indtil du hører et klik. Vip dækslet af som her. Sådan påsættes dækslet igen. Gør først bunden af dækslet. Derefter fastgør du toppen af dækslet. Sådan fjernes og påsættes dækslet på Zaptec Pro. Brug den lange Smart Key til at fjerne dækslet på en søjle. Træk Smart Key imod dig, indtil du hører et klik. Vip dækslet af som her. Sådan påsættes dækslet igen. Fastgør først bunden af dækslet. Derefter fastgør du toppen af dækslet. Sådan fjernes og påsættes Zaptec Pro dækslet på en søjle.